Radio. Ja. Kan det mere? Ja, mere sådan. Ja, så opfører vi noget. Lige nu siger den ene dag, vi venter på, at der kommer en startsignal for den her. Og ja, den her, den tænder. Jeg kan ikke starte uden... Nej, for ellers er det jo... Det har jeg oplevet. Så hvad hedder det, så for den her op, så for den der, den skal ned, den skal i midten, og den her, den skal, shotten bruger vi lige væk lige nu. Så for at, hvad hedder det, kalibrere aksometeret og gyroskopet, helt op til venstre, helt op til højre. Sind den pipe ud. Igen, med 20. Kalibrering? Ja. Skal man gøre det altså to gange? Nej, bare en gang. Okay. Bare for at vise det. Yes. Så nu vil jeg prøve at starte den. Det sker ikke noget. Det sker ikke noget. Det er fordi, man selvfølgelig kan starte den, inden vi holder på vores safety switch på. Jeg tager lige at gøre min computer ind i shoppen. To parametre at dreje gode hoveder også. Men lad nu være med det. Det er 3-4 år. Jeg ved godt, det er ingeniør, han har med. Lad nu være. Så er det første blivet interessant. Hvorfor skilt er der, det virker? Det er jeg gået hen på. Så er der så en, der hedder OSD-knappen. Det er den, vi også har fået manuelt på. Så trykker den, der hedder OSD. Bum. Så får vi lige pludselig et skærmmiljø her. Der kan man se, der viser også en guide, hvor man trækker baggrundsbrug ind. Men lige nu, så kan vi så se her, og spænding. Den er på 16.5. Og vi er position hold mode, så vi tager for eksempel den her. Hvis jeg har stået en advarsel, hvor der står advarsel på det her, hvor der står free. Så vi tager den her og skubber den op her. Så står der free her. Position hold. Se hvor vi kommer på. Free, det er uden GPS, så. Free, det er uden GPS. Ja. Og damme falder ikke, der er nogen klub for, ikke nu er det. Det betyder, det er, nej, det skal man nok ikke. Det kommer, så styrer den altså ikke til venstre på. Så den styrer vi bare i position hold mode, som den er. Så kan man så se herovre, hvor meget strøm der er, hvor mange ampere vi trækker lige nu, så strækker vi 500 milliampere til bare for at på stået. Så alt er sådan klar til at gå. Og for at komme op og flyve, og der sætter vi sammen på den her. Så på den her. Der på den her. Så er helikopteren der. Der med op i øvrigt. Der er det sikkert. Dag Lars, vi ringer lige til dig senere. Så er vi optaget. Det bliver klokken 4. Det bliver klokken 4. Godt. Så for at komme i luften, trækker jeg bare den her op, og så går vi i luften. Vi skal huske, under opstarten har du altså stadig fuld rorkontrol på dem her. Det er bare en automation om at komme i luften og komme ned. Det sørger for at holde den opad. Som sagt, hvis der er vind, så kan den stadig godt glide bagud. Vi kan bare være klar på den her, men det er slet ingenting i forhold til, hvis det ikke var der. Jeg vil gerne blive bare med. Okay, vi kan se her. Fast hold, eller? Nej, jo, nu står den og holder højden. Okay. Altså, prøv ikke at holde højden. Ja. Det er godt, den kan, det er godt. Ja. Med downwards, hvad der kommer. Det er for eksempel højdepræcision. Det kan jeg selv finde, hvad jeg synes om. Det er det, du har holdt over. Det er præcision og højde. På GPS'en og bagvægget. Ja, man kan godt se, at der står udtrykket. Der står en lille smule, også når vinden kommer, så prøver koppen til tilbage. Jo. Så kommer den vinden, når den er tilbage. Men hvis går rundt, står under den, så er det alt set inden for en kvadratmeter, den står som der nu. Og det er med almindelig GPS? Det er bare med almindelig GPS. Det er det, hvad jeg vil gøre med det. Går vi over her? Bare for at se, hvad vi går over. Går vi over? Så er det på den her knap her. Det er så, der er bare sådan. Let's go.
er meget respons i. Ja, der er respons i den. Der er ikke meget bevægelse der. Nej. Den er fryser. Det er sådan, der må man se, det er det store fisk. Jeg har sat mig til meget afbalanceret, ja. Men hvordan er den at flyve med set i forhold til den billige, vi har? Den er meget fin, mere fin følge, okay. Det tror jeg. Det er spændende, om du kan finde ud af at lande. Ja, jeg skal lige over et sted, hvor vi kan lande. Bare sidder jeg foran, og så får vi sødvarmen med den højde, og så skal den bare sådan. Det kører ligesom med. Der, og så var det, hvor mere var det. Ja, det er sådan. Ja, ja. Spændt lidt længere til højre. Spændt lidt højt, bare for at tænke, hvor du rammer ned med vejen. Ja, ikke? Prøv at lade den højt. Så har du fået løftet den her. Så nu lander den selv. Så kan du ikke lige få fokus. Ja, det var jo en elegant landing. Ja, det er fint. Nu hænger den cirka i 2 meter. 2,5 meter, og der er ingen blæst her nede ved jorden. Prøv at gå lidt længere ned. Det er det varmt? Nej, den er ikke så galt. Det bliver lidt varmere, når vi får kameraet på. Do not pull. Seriøst, lad være at pull. Nå, er jeg låst på, eller? Nej, det er ikke så meget det. Man skal bare tage stikket. På grund af, hvis man får reddet de der to ud, og de kortslutter, ja. Oh, ja, for satan, så er, så er det et lipo-batteri. Og de der, de er ikke for sjov. Nej, det har vi. Så er det ikke sikkert, man når at få dem at pille ud af dronen. Og... ja, man skal gribe i. Hvis du har startet strømmen af, så skal vi igen. Op til venstre, op til højre. Så er det kalibreret. Det var det? Det var det. Okay. Og...
Vi skal ikke ud og vende den på hovedet og alt muligt. Det er kun at kalibrere magnetometeren. Ja. Det er sådan mere kedelig ting. Det er sådan noget, man skal snurre rundt. Sådan her, sådan her. Og med batterier på. Ja. Det er en tomhandsoperation. Godt. Jeg viser, hvad man gør med det sjældent brug for det. Og som jeg sagde, hvis I får nogle af de der tøjlebolle-effekter og sådan ting, så er det derfor, at man skal kalibrere det. Godt. Den her. Så er motoren tændt. Så er rådene. Bare for at drille, hva'? Så, så er den i løft. Og det er lidt det samme med den, du har? Fuldstændig. Jeg skal lige vise dig, hvis du skal vise dig op på tørt. Vi har aldrig helt op, hvis du har en der. Da man sagde, at det afsigt ville åbne, begyndte at komme i alle de store kommercielle fly, så skete det, at piloterne ikke vidste, hvordan vi fløj med til sidst. Jamen det, jeg vil sige, det her, det er scary stuff, fordi det bliver jo det er fornemt. Der flyver ud over det med det her. Så i bund og grund, det er sådan set, at det er noget, så kommer ud på marken, tænder den, så kunne du eksempelvis waypointet op, og så sætter du din start waypoint. Tænder helikopteren. Så du prøver at flyve op, og så søger du dem for at flyve din waypoint mission, ikke? Og så... Det var det, jeg var med at sige. Fejrer du lovet kapkanden? Ja. Så tager du tåret af, gør sovevognen klar. Ja. Nej, jeg sejler op igen her, ved at give op luften til dig. Så... Så vi prøver at flyve lidt mere, hvor vi flyver en til en, hvor vi ændrer lidt orientering. Vi prøver at flyve lidt andet end bare lige højre, venstre og venstre, men faktisk prøver at ændre orientering til venstre. Fordi så ændrer jo, hvis vi drejer helikopteren til venstre og skubber frem i joysticket, så flyver den lige pludselig den retning. Det er det, der er fremad. Det er det der med, når vi ikke sætter sig bag hovedet og orienteringen, det vil sige, hvis vi tænker lidt i 3D. Og det er der, det begynder at glemme for rigtig mange mennesker. Fordi at det der med, at fingerinputtet ændrer sig, samtidig med at den ændrer sig, og du skal kompensere efter den. Hvis du står med snuden den her vej, og har gjort den her og drejet den her retning, så trykker du frem, at du også skal gøre den her retning. Nogle ting, som man plejer at bruge til at starte med, det er, at man drejer næsen samme retning som helikopteren, så nogle gange det er godt. Altså det, de gør, det er faktisk, hvis helikopteren er sådan her, så den står sådan her, eller undskyld sådan her, og så hvad hedder det flyver, fordi så ændrer vi så med helikopteren i deres fingerbevægelse. Det vil sige, at fremad, vi står med helikopteren derude, så er fremad sådan her med tommelfingeren. Hvis jeg drejer helikopteren sådan her, så vil jeg måske stå sådan her. Og så stadig kigge på den sådan her. Vi så ændrer min orientering til på den måde samme måde. Og det er en rigtig god måde at starte på, hvis det er. Fordi at når man bliver rigtig brugt, så har jeg nogensinde set, når folk flyver 3D og sådan noget. Godt så. Det er hvor at husk, der er ikke nogen gyro eller noget på, der er ingenting på. De ligger og kaster helikopteren sådan her, ned og slår græs med den. De kaster den op og laver dit loop, og så flyver lige baglæns, og det er også. Det er ikke så svært, det handler bare om at tænke i 3D. Du skal sætte dig ind i det perspektiv, og det er faktisk det der træning, det er ikke så meget fingerkontrol. Fordi i bund og grund, så skal man bare vende hovedet til at tænke, at det er styr ud fra det andet perspektiv, end det du ser. Det er det svære. Så prøver vi lidt af den slags, og der har vi... to batterier, vi kører på det, og så til sidst så skyder vi kameraet på, og lige leger lidt med det også, og så tror jeg klokken nu er 3 på det sidste punkt. Klokken er allerede... Løfte i helikopteren uden batteri, prøv at løfte nu med. Ja, man skal have noget bedre fat. Ud fra de vektorkort kan vi finde op til resten, så vi også laver under på bjørn. Ja, hvad vejer det? Ja. Så der har et gulv og et loft. Ja. En rød en her, ja, det er det. Og så er der en rød en her, og det skal låses, når den er henover.
Så har vi sådan et kliksystem, så man kan sætte uendelig mange ting på, vi næsten finder på. Det er nice. Så alt, hvad der skal laves i fremtiden, så har vi lavet sådan en standard til jer. Det, som det så er, det er jo så, at der er to typer stik connections, fordi at nogle gange, det kan jo være, at man skal et eller andet sindssygt på, der bruger meget strøm. Derfor er der en ureguleret, en rigtig stor, grå, ureguleret noget her. Og så er der så et datastik herovre, som så tager, hvad hedder det, 5 volt og ground, og man kan sætte og se hjælp på den, hvis man har noget RxTX på og alt muligt andet. Så det er faktisk gjort klar som multistik. Jeg ved aldrig, hvad Rasmus kan finde på fremtiden. Ja. Så kan vi lige så godt gøre den klar til det hele, ikke? Ja. Så jeg skubber den sådan set ind i her. Så starter man sig gennem og går på den måde. Og så er det sådan lige formeret at ramme begge to i begge sider på samme tid. Det er ligesom at sætte en dør i. Ja. Ja. Det er umuligt. Sådan der. Og den ene røde. Begge røde skal noget låse. Yes. Og så drejer man lige klopten her op til den side der. Og så sætter man bare multistikket i. Sådan der. Er det servobaseret, den der? Den er servobaseret, ja. Det er sådan en traktor. Den er... Ja, i stedet for en brushed skimball, så har vi sat den her på, fordi... Ja. Kan man bare styre den? Hvad? Kan man bare styre den, når den er servobaseret? Jamen, de kameraer er så tungt, og det er for at være helt ærlig, kameraer er så tungt, og linsen er så tung. Så det, der sker, det er, at hvis du snyder den på en brushed skimball, så har du et problem, det er, at tyngdepunktet ændrer sig, når den går nedad. Fordi linsen der stikker så langt ud, så lige nu så tyngdepunktet her, men så når herover, så tyngdepunktet herover. Mm. Så det ser på en brushed skimball, vi har faktisk testet det, og det var meget fede selvfølgelig, men den siger bare... Det er tyngdepunktet forskyder sig for meget med den linse på. Hvis det så er en lille linse på, så kan man godt bruge det. Ja. Men det gode ved det er så, at der kan man altså bare tage en kameraskrue ned og skrue af. Og så vil man faktisk bare kunne sætte et andet styringskabel på. Jeg har endda sat lige på lydløs der, Rasmus. Ja. Det er Rasmus. Så får vi nogen som rimelig tæt på os. Det er en del med før, at vi har fået kamera der. Så prøv at gå lidt længere ned, så videre. Så tager vi nogle testbilleder af kløver. Det er vel et par meter, det her. Hvor meget kan vi egentlig fjerne selv sådan alle hesteblader og sådan noget, for billedet? Hvad synes I? Det er meget godt, det der. Prøv at gå lidt højere. Der omkring, der ser det godt ud. Med luft. Den er ikke helt lige over. Det problem er, at hvis den der vipper for mig, så får den også problem med at holde den. Ja. Det kan være, at vi kan lave bedre kabel. Jeg er virkelig på den. Ja. På den højde der, ikke? Ja. Men altså, jeg tror ikke, det gør så meget, fordi ukrudt er lavt. Det er måske lige ved, at den blæser afgrøden, ikke? Og så kan man se ukrudtet lidt bedre. Hvor højt er det, skal man gå op med? Hvad skal sådan et procent til? Altså, hvor mange procent kan man tage i et? Så går vi klar med, ikke? Det er altså endelig også på den der, som er sådan rigtig godt alligevel. Og der kan man selvfølgelig gøre sådan her. Da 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 da. Så har vi lige der rundt landing. Og så vil den så sige, ja, skal vi lige vores
Der er jo så alle vores headings. Ja, vores waypoints, vi lige har lavet her en gang på en dejlig fin gang liste. Og vi kan også se. Og så har vi så alle vores her. Og så kan I så se her en gang, hvad der skal sætte til. Nummer 1 er tid og radius og waypoint event, climb rate og altitude og heading og speed og canic, prefix og dens koordinat og hvad du så ellers vil smide på den, ikke? Og så kan du så vælge den her, og så kan du se, hvad de forskellige ting vil være på den. Jamen altså, vi kan så tage den her, og så kan vi så gemme som en fil, save to file, så gemmer den lige på vores desktop. Og så ser vi CBS test. Sådan der. Gå på vores desktop. Bum, wet. Notepad. Bum. Så har vi her lige pludselig, hvor mange waypoints har vi lavet? Vi har lavet 26. Så her, waypoint 1, det er latitude, longitude, radius, altimeter, climb rate, delay. Det her, det skal jo sådan set. Det, I skal lave, det er en dansk app. Og du kan faktisk lave et GIS-system, du kan lave, altså. Det er lidt ligesom kommet lige med noget, så det står sådan set bare parametrene i det spildte format. Ja. Og så trykker du sådan set bare, hvis du så har sidder på har lavet på hjemmefra, så trykker du sådan set bare. No. Så gør du i stedet for at det, jeg lige har gjort her. Så sidder vi så hjemmefra, så trykker vi så load from file, og så trykker du så send all to Navi controller. Yes. Og når du så trykker send all to Navi controller, så har den her coming home. Og den der så lige pludselig waypoint, så står du dernede. Der er Camden ikke, ikke? Ja, den her. Men der er sådan noget med, at det max kan have 200 punkter. Ja, det er bare helt godt. Jamen, når vi så uploader, sletter den så de andre, eller hvad gør den? Det du gør, når du så uploader lige til to, den her, sletter den sammen. Det er bare... Sætter den så på computeren, sætter den? Du kan slette den begge steder. Gør lige sådan en gang. Gør ikke på en pæmpe her. Og så trækker du den ned, eksempelvis her. Og der er også en, der hedder... Det er lige over local, og det er lige på controlleren, okay. Eller både. Nu slår vi både på helikopteren og lokalen. Ja, det er vi alle sammen lægge. Hvad sker der så, når den er i gang med en mission? Stopper den så midt i det hele? At det mister sin. Faktisk er det så smart, at det er sådan en SD-kort på den der helikopter. Den har jeg faktisk adgang til ved at drive til min STP-server lige nu. Så nu har jeg adgang til SD-kortet. Og så kan vi faktisk åbne lovfilen for vores flyvning her i dag her. Og så kan vi gå ind og kigge på vores KML her. Og så kan vi lige tage en af den flyvning her, og så gør sådan her. Og så kan vi så tage den her, og så gemme den. Der er ikke en STP-server på computeren lige nu. Der er på helikopter, og så gemme den her. Og så gør sådan her. Men har du det, når man står ude i marken her, altså... Det er godt over, hvis det er godt over. Det var aldrig for en control, så det var den her. Ja. Kan du gå ud? Ja, den er så her. Ja, okay. Var det ikke den, der var... Det var ikke den, der satte free mode, eller... Lige præcis, og position mode. Det er det. Okay, yes. Så kan vi så se her, ikke? Det var flyvning i dag, vi har lige åbnet op. Og se, hvis vi gerne vil se den med solpunkt, og så har vi også... Og hvis vi har lyst til det også, så den her hedder GPX-filerne, ikke? Så tager den med. Det var vores, hvad hedder det, så tager vi her, og tager vi GPX-filerne i stedet for. Hvad er det, hvordan har de genfigurer? Det er KML-filer. Det er... Det er for flyet, hvor vi har flot. Der er to typer. Der er, hvad hedder det... Hvordan bliver de overført til, hvor... Hvordan bliver det lavet? Så næste, altså, prøv at gøre et nemt. Du har waypoint flyvningen,
Den ligger lokalt, så trykker du upload til controller. Når du så trykker upload til controller, så aktiverer du den. Du kender den stadig. Når du så har, har flået, så på SD-kortet ligger der en mappe, der er log. Og når mappen er log, så ligger der en dato, hvor alle de data er blevet flået med den. Det er dato 1, 2 og 3. Ja. Nogle gange er 20 dato, 100 dato. Ind i hver dato, du går ind, så er der ved hver flyvenummer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og så videre. Og ind i hver, til hver flyvning er der så en GPX-fil og en KML-fil. KML-filen indeholder kun rent KML-informationer. GPX indeholder alle informationer fra flyvningen, lige på IMU og heading, ampereforbrug, strømforbrug, alt. Og altså, jeg vil sige, at det er ret overkommende at skulle skade det her på vej. Ja, det er ikke jo på mandag, så kan jeg... Det er jo direkte på mandag. Men det der er i det, det er, når man står ude i marken, og man har 10 flyvebaner. Ja, så gør du sådan her over. Det er et godt spørgsmål. Så går du ud på marken, ud i, på hvad hedder det, øppen marken. Og så er vi inde i editoren, og så trykker du load fra file, fordi den har du lavet på forhånd. Så vælger du så den fil, du har lavet, for eksempel her, vi lige lavede før. Så kan du åbne, så gav du den, som du var et eksempel. Ja. Sådan der, 26 Raypoints, der på farve. Og så trykker vi på den her. Og hvad er det, du gjorde det, jeg siger? Hvad laver den der? Læg mig ind i helikopter. Okay. Men hvis jeg så, når jeg så står ude på stedet og siger, at det der Waypoint 27 eller 14, det ser sgu det er for tæt på et eller andet, når man så kommer ud i den virkelige verden. Så kigger du på kortet her, eksempelvis, som vi har lige her. Og du ser, at det var Waypoint 12, det er det, jeg vil sige. Ja. I min teoretiske... Så går vi ind her. Så kigger du på Waypoint 12, der er det her. Det kan du enten tage, træk det, når du gør, eller du kan selvfølgelig også gøre sådan her i editoren. Og så er du til Waypoint 12, og trykker på det rundt plus. Som sagt, det er ikke lige så lækkert som IBI, og giv det bare, men ja, det kan ja. Det bare ikke blive så mange parametre. Ja, jo, men det skal fanden ud være. Nej, men altså, hvis man skal lave det sådan, så skal man jo op i sit hoved gøre sig klart, så laver man en speciel applikation, som går nøjagtigt til denne her type opgave, ja. Og så løser den nøjagtigt den. Præcis. Holdet. Og så er der lige svaret. Men der er jo også, altså, der er jo også lækre scripts i den her. Det er ikke fordi, det er lort, men forstår mig ret. Prøv at se, vi kan bare gøre sådan her nu. Hvad er lukket til at give? Er det muligt for, at vi kan få det her software allerede nu? Ja, selvfølgelig. Okay. Det er nemmere at lige forholde sig til, når man læser sådan en lang PDF. Ja, selvfølgelig. Men det er, vi snakkede om generator her engang. Det var sådan her. Generator. Der var nogle af de der, som jeg kiggede på. Der var simpelthen en, der hedder... et area, eller et broad grid, eller new map, eller panorama, eller circle around point of interest, det siger det. Og den her, så sætter vi så gerne have en waypoint, som skal være i 30 meters højde, eller 30 meters radius, og 30 meters højde, og headingen, den skal altid være mod nord, og nækken, den skal være nedad, og så vil vi gerne have speeden, ja, det er 30 sekundet, farme med, og også speeden, og speeden. Så størrelsen på den, den skal være i og så har vi sådan lidt af det bunker. Vi kan også lige ud og slappe den. Den lader sådan et kygge, hvis vi også tager på i-bilen, men i stedet for at den runde af, så tager den bare. Den har ikke brug for. Så sådan der nu. Vi prøver at sætte den herop, her. Men vi kan også bare sætte den til at holde og tage billeder konstant med den punkt. Faktisk så har den også en lille fed funktion, som der er også gået meget fedt på her. Den er her. Så går vi sådan her, og så går vi over på output. Og så en, der hedder Auto Trigger in Distance. Det vil sige, hver gang vi får flået 5 meter, så tager vi den. Eller altid. Ja, men du kan sætte den til, for eksempel, du flyver, så sidder du bare i at flyve manuelt. Så flyver du bare lige. Så tager den bare billedet af vangen, og går 5 meter. Fortsat kameraet kan følge med. Hvad? Ja, fortsat kameraet kan følge med. Ja. Der må selvfølgelig have noget på en flyve. Ja. På
For eksempel med her, så er den sat til combine with waypoint event. Det vil sige, når waypoint event er sat til 100 eksempelvis. Hvis du gerne vil lave, altså hvis nu du gerne vil lave en lille portofoto-agtig og svælge det sammen, ikke? Mm. Nå, den der er lige der også. Ja, men jeg tænker bare på overblikket mellem den lens, du har på, og det overlap, du skal have. Er det en håndberegning? Det er en håndberegning, fordi den her, den ved jo ikke, hvornår man har lavet mig. Det siger, men det kan man ikke sætte op, man kan ikke... Du kan sætte hvad som helst på de her kontroller, derfor så laver du en håndberegning, hvad er det der liv, og hvor højt er det? Men du kan ikke specificere et kamera inde i det der system? Så der findes nogle app på nettet, du kan bare bruge, hvor du taster ind, hvad kamera er der. Okay. Og den fortsætter det nok. Men altså, det er der, hvor du klarer, fordi hvis I gerne vil lave de ting her, du vil sagtens lave det sådan, som bare, at den der pil der, eller den der mappe, det kan være faktisk en dropbox, hvis det var, og så købte du bare, så havde du bare din... Din bil er blevet købt ud, så vi bare lukker, og så kører det ind i helikopteren, ikke? Men det er bare det der, når man står derude. Jamen, du ved det selv. Så vil man gerne lige sige, hvordan den ser ud, når man nu er on location. Ja. Og heldigvis kan du så styre det på den der. Ja, ja. Og den har også faktisk en funktion, der hedder Fly 2. Du må bare gøre sådan her. Altså, buffer den det kort der, eller? Nej, det er kort, skal du igen. Du sagde, det var så fedt, at den er enkelt. Det skal du faktisk igen. Så du faktisk gøre, der siger, waypoint... Get online app. Der. Ja. Og så går du faktisk ind her, trykker du den her. Aha. Tænke. Og så siger du så, du behøver at flytte tidligere i dag. Og så slår du bare JPEG, generate, så lægger den der, så tager du den her og på location, så tager den her, slår den der, så laver du skrivebord, og load picture, og så må man rende den her. Hvorfor fanden kan de ikke bare pege på Google, ligesom Sensefly kan? Det er nok nogen, der har betalt penge. Jeg vil sige det andre ord. Ja. Jeg giver det 100% ret. Ja, så. Men alligevel, det er også det, jeg siger. Altså, jeg anbefaler ikke, men jeg anbefaler faktisk, at man bare bruger sit eget. Fordi der er så kloge folk, der kan selv generere det her, fordi du kan generere de punkter. Så meget mere præcis de artskis eller alt muligt andet. Eller hvad, jeg kan da lave den i motion. Det kan du faktisk også sige, men du skal huske evaluation. Ja, du kan faktisk lave KML, KML. Du kan også sige, men du skal huske, at det skal spætte ud, så det ser ud som det her. Du kan godt generere det i motion, men altså... Og den kunne ikke læse en KML-fil? Nej, den læser en... Ja, den læser det tekstformat der. Det er, der hedder... Ja. Det var virkelig det. Jeg skal lave en hack. Hvis du skal... Jeg skal lave en hack, hvis du skal bruge det samme, så du kan... Hvad hedder det? Lave som for eksempel RoboMeet Support. Så det gode ved det er, at den webservice, som RoboMeet Support, som IGIS for eksempel laver, den kan jo lave den her, generere den her flyvning automatisk ud fra en webservice, som de siger, okay, han der landmand ringer ind til en skovflod, den her mark, så vil den selv bruge, hvor marken skal tage billederne. Den webservice, den laver så den her fil her, og så kører du sådan set bare ud, så tror du, load op, og så flyver. Og så flyver du det her. Og så har du billederne og så videre, og så sender man dem tilbage. Ja, jeg vil bare stadigvæk gerne se min flyvebane inden at... Men det kan du stadig, du sender den her i, du sender den stadig her i, men det er jo lidt ligesom, hvis der er flyvebanen her, og der er sådan her, der er en waypoint til. Hvis du så tager den her, og når du så åbner din waypoint, du gemmer den her, og så gemmer den her, så hvad der skal gemmes. Det er en VPN-fil. Hvad? VPN-fil.
WPL, det er det samme. Jamen, så når vi stiller det her, og starter på ny, hvis du har helt ud af det. Men, så når du kommer, og du får din, når du får den her fra IG-sag, eller hvad, jamen så går du sådan her og siger, load from file, og tager du så den der, og så trykker du så OK, og så kan du se din, din flyvning, hvor den ligger henne, så den ligger du fra. Og så kan du se, om det passer, og hvis det ikke passer, så kan du bare trække den og sige, okay, der er en hashtag, der er der, der skal lige, og den der skal ikke gøre det, og så videre, ikke? Okay. Kan du lægge punkter ind imellem? P3 og P2? Ja, så skal vi bare sådan der over. Så kan vi sætte det imellem. Den tæller sig op den anden vej. Og så er der selvfølgelig de her automatiske ting, som for eksempel circle og bla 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 bla. Så hvis vi skal flyve rundt om den her. Hvis det skal være et andet der, point of interest. Så hvis du tager den der point of interest og rykker den, så hvad hedder det, så ender kameravinklerne så også, så de er til dit vej mod den der point of interest. Men altså, det er jo, det er ligesom jeg sagde, der er så mange parametre, og det er jo svært at være kinesisk, ligesom lige inden, fordi at den er lukket med det her kamera, det her, og, og så videre, så videre. Yes. Hvad er du klokken? 5:30? Er nogen af jer flere?